Nu. Problemformulering. Hvilke udfordringer og opgaver har velfærdsstaten, og hvordan vil I løse dem? Staten varetager kun opgaver, som ikke kan løses af marked og civilsamfund. Det er på en måde sikkerhedsnet for folk, uden andre muligheder. Velfærd handler om lige adgang til sygehuse, hjælp til arbejdsløshed, uddannelse, ældrepleje, indkomst, uden sygdom og børnepasning. Der findes 3 forskellige velfærdsmodeller. Liberal velfærdsmodel, skandinaviske velfærdsmodel og kontinentale velfærdsmodel. I den liberale velfærdsmodel er det markedet, som står for velstanden. Markedet består af udbud og efterspørgsel, som bestemmer prisen på varerne. Der er også fri konkurrence. Der er ikke noget sikkerhedsnet, hvis du bliver syg. Og der er et lavt skattetryk. Og man plejer at sige, hver mand er sin lykkesmed. Den skandinaviske velfærdsmodel. 3, 2, 1. I den skandinaviske velfærdsmodel er Robin Hood-metoden i fokus. Man tager fra de rige og giver til de fattige. Der er et sikkerhedsnet for de fattige, så hvis man bliver syg, så kan man blive taget af. Til gengæld er skattetrykket meget højt, og jo mere man tjener, jo mere skal man betale skat. Og desuden arbejder man meget. Den kontinentale velfærdsmodel går meget på de gamle værdier. Kvinderne går hjemme for at passe børnene. Der er kun private hjælpeorganisationer, hvis du skal have hjælp. Og det ligger meget mellem de 2 andre velfærdsmodeller. Udfordringer. En af udfordringer for den danske velfærdsmodel er finansiering på grund af aldring. En af udfordringerne for den danske velfærdsstat er finansiering. Desuden kommer der flere ældre mennesker hver dag på jorden, og staten skal finansiere for deres pension og pleje. Det er der ikke råd til. Der skal også være flere mennesker i den erhvervsaktive alder i samfundet. Børn og unge under 20 år modtager flere ydelser, end de giver eller selv betaler. Unge og børn bliver dyrere at holde, da de ikke bidrager til den danske velfærdsstat. Det samme gælder med ældre, da de får pension og ikke selv kan bidrage. De bliver derfor en gift for staten. Staten skal betale efterløn og folkepension til de ældre. Det bliver en stor omkostning. Et problem for velfærdsstaten er at opretholde et højt skattetryk, som vi har i Danmark. Det er svært, fordi Danmark skal tænke på konkurrenceevnen. En god konkurrenceevne er, at man f.eks. har lave skatter på virksomheder, da det medfører investeringer og arbejdspladser. Der er problemer i Danmark, da vi både er nødt til at tænke på vores konkurrenceevne, men vi er også nødt til at bibeholde vores velfærdssystem. Hvis vi samtidig beholder det høje skattetryk, kan det medføre, at dem med de højeste indkomster eller de højtuddannede flytter ud af landet. Da de kan få mere ud af deres indkomster andre steder, fordi skattetryk. Så løsningen er altså, at vi skal variere vores skattetryk.